I dag er det den 11. september, og vi er taget hen til Sluk Efter, til Frederik den 6. Hotel. Der er et ganske særligt jubilæum i vente lige om få øjeblikke. Der står nogle forventningsfulde cyklister her ved siden af, som vi lige skal have en snak med. Palle, du siger, du ikke er formand. Om bagved her står der en hel masse, der siger, du er formand for det her hold. Vi har ingen formand. Nå, okay. Det er mig, der organiserer det og styrer, hvem der kommer, hvem der ikke kommer, og forplejning og sådan noget der, hvor mange vi kører hver mandag. Men formand har vi ikke nogen af. Det lyder ellers som en formand. Og det er ingen forening heller. Nej, men I hedder noget? Vi hedder Exiles, ja. Og hvad betyder det for folk, der ikke er engelskkyndige? For dem, der staver det, kan de se, det er stavet forkert, men det er et udtryk for, at vi blev eksileret fra det gamle hjertehold. Nå. Der vil de ikke have os med mere. Nå. På grund af Kalles opførsel, blandt andet. Ja. Nej, det gik ikke godt. Og så blev vi bedt om at stoppe, og så startede vi for os selv. Ja. Fire mand. Fire? I startede fire? Mand. Ja. Og nu er vi så 14. Ja. Hvor mange kan I så nå at blive? Vi skal ikke blive mange flere, fordi det er jo stadigvæk sådan noget med, at jeg har øl og chokolade med hver uge til dem alle sammen. Ja. Og jeg kan ikke have ret meget mere på cyklen. Ja. Men hvor længe er det siden, I startede med det her hold? 350 ture i dag. Det vil sige, det er 7 år nøjagtigt. Så der har været 14 dage, vi har måttet aflyse undervejs på de 7 år. Det har været is og sne dengang, der var det. Ja. Og så har det været nogle regnværsdage, hvor det hele har sejlet. Men ellers så har vi kørt hver mandag. Hver mandag klokken 9? Hver mandag klokken 9 herfra. Lad os høre, hvor I cykler hen. Standardruten. Ja. Den går ind af Stien, ja, til havnen, ud langs Kanalvejen, ud til broen, op over Nybro, ud til Koksgade, op over Hindehøjen og Voldsmosen, ned til åen og tilbage til Ejbygade, og op til Toftevej og videre ud af Blangstedgårdsvej til Holofgård, og så fra Holofgård af Enebærvej tilbage til Skovsøen. Og der har jeg kørt 30 km, og så stopper vi at få forplejning der. Og hvad består den så af? En pilsner, en yankiebar og en lille skarp, hvad de har med de forskellige. Ja. Og så efter en halv times tid, så sætter vi på cyklerne, og så kører vi ind langs åen over Kirkegården, ude til Vandværksvej, og op og fanger stien tilbage til Coop. Og det tager de der små 3 timer med pause og sådan noget der. Og i dag skal I cykle videre. I skal helt ud til golfklubben ved Langesund. Der laver vi den lidt om. Vi laver også det. Det var standardturen. Ja. Så er det af og til, hvis vi synes, jeg har ben til det, så har vi kørt til siden. Og så har vi kørt andet, og laver en anden tur, når vi kører derind og snakker om det. Og i dag skulle vi ende med at spise ude på Douglashuset til middag for at fejre dagen. Og så har Henning så stået for turen, som nu kører et eller andet sted sydpå til Klimasøerne nede ved Tommerup. Og der letter jeg så. Jeg må ikke cykle på grund af et dårligt knæ. Jeg har lige fået et nyt knæ. Så jeg letter med bilen og kører en tur til Tommerup med forplejning nu. Ja. Og så kan jeg samtidig sikre, at sker der et eller andet med en eller anden. Det er jo af og til, vi bliver forsinket med en halv time, hvis der er nogen, der skal lappes eller knækker noget i stykker. Ja. Og så er vi normalt på den, fordi vi har jo ikke værktøj med. Men i dag har jeg så taget cykelholder med, så jeg kan hjælpe alle skal frem og spise til middag. Så jeg kan have så du er en følgebil? Jeg bliver følgebil i dag. Ja, det kan du godt kalde det. Så de kan kalde mig, hvor de end er henne. Og jeg har hørt, hvad I skal have derude på. Nå, det har du hørt allerede. Ved du det? Ja. Jeg har bestilt det. Nå, det kan være, at nogle af seerne nu skal. Vi skal have... Hvad er det, vi skal have? Parisabøl. Parisabøl? Det kan du høre. Jeg tror ikke, bestille andet. Med et glas vand til? Ja, koldt vand. Der er lagret den sidste uge. Jeg har lige hørt, at en af dem, der cykler med, kommer ind fra Odense, og han mødte jer ved Skovsøen en gang, og så ud, og det så ud, som om I hyggede jer. Og så spurgte han, om han måtte cykle med. Det er rigtigt. Må vi høre den historie? Jamen, den kan jo ikke fortælles bedre. Kom herhen, Ole. Hvad, Henning, har du fået en ny cykel? Jeg har jo fortalt den en gang. Jamen, nu skal du i fjernsyn. At jeg var ude at cykle, og så ville jeg jo godt cykle med nogle friske fyre. Og så jeg, at der var to hold. Der var hjerteholdet, der var op ved ishuset. Og så var der et hold nede ved en bænk. Det så ud som om, at det var deres faste bænk hver eneste mandag.
Og de fik en øl, og de fik en lille skarp, og de så og grinede, og tænkte, det må lige være noget for mig. Så kørte jeg hen, og så sagde jeg, må jeg godt få lov at cykle med jer? Ja, det vil vi overveje, fordi det er ikke hvem som helst, vi lukker ind. Og så cyklede de jo videre, og jeg cyklede hjem, og så ringede Palle om eftermiddagen, og så sagde han, vi har overvejet det, du må godt. Og så har jeg været med siden. Og det er jeg meget glad for. Og det er bare fordi, du stod og grinede sådan? Nej, det er fordi, at man har sådan en evne til at spotte. Nu er jeg jæger også, og så kan man jo spotte, så kan man jo spotte dyrene ude i naturen. Og det lignede nogle farlige dyr, det der. Det var nogle farlige katte. Og siden da har du cyklet herude? Siden da har jeg kører jeg i bil, og nu i dag jeg cykler herude til. Og så er det lidt afhængigt af turen, hvordan det passer med. Og så er jeg med. Så du får lige 20 km oveni? Jeg får 20 km oveni i dag, ja. Så det er et halvt års tid, du har cyklet med? Jeg har cyklet med. Siden jeg var det en gang i januar, slut januar, ikke? Nej, marts. Var det 1. marts. 1. marts. Ja. 1. marts. Men vi er jo en små 10 fra Kur. Og så er vi 3 fra Stejste, som har kørt med fra starten. Og så er der så Tommy inden fra Torp, og så er der Ole derude fra Sandrum. Ellers er det altså sådan nogen, der holder sig lokalt. Ikke? Men altså, så længe de gider at køre helt herude for at komme med på turen. Og de er rare gutter, ikke? Også, ja, det er også jeg noget, tror, I har det sjovt. Vi har haft et par stykker inde undervejs, men det har ikke virket. Det har vi kunne mærke på starten. Der har været et eller andet, hvor det ikke er faldet til. Du skal nok kunne tåle tonen, for den er indimellem hård. Ikke? Altså, der må ikke være en cykel, der knirker eller larmer eller noget, uden de får det at høre. Men det er da fint. Altså, med den alder, vi har, vi kan holde så godt sammen. Ikke? Hvor gammel er den ældste på jeres hold? Han er ikke med i dag. Han er den eneste, der har afbud. Han er 83. Og så kommer vi nogle stykker. Det er 76. Og så ellers den mindste. Barnen, hvem er det? Hvem er det, der lige er blevet 70? Nå, det er Karsten. Ja, her er barnen. Her er først lige blevet voksen. Er han lige blevet 70? Så, men det er der fra 70 til med toppen der på de par 80. Godt klart. Og her er turlederen for i dag. Hvor skal I hen? Ja, vi skal ende ned i Langensø, og vi kører igennem Ubberud og Hestbjergskoven. Over til Tommerup, hvor vi så holder den pause, hvor Palle har kommet med forplejningen. Og så skal vi køre igennem Tommerup stationsby over igennem Magtenbølle. Og der er en bakke eller to, som vi godt må gå op ad. Og så skal vi ned mod Langsø. Og for når vi har så at spise, så skal vi køre den hurtigste vej fra Langsø og så her tilbage til startstedet. Har du styr på, hvor mange kilometer det er? Det er 39, alt i alt. Har I før kørt kortere eller længere tid? Den normale tur, der er vi oppe over 40. Nå. Den vi kører ned til Skovsøen. Ja. Hvad hvis det er rigtig dårligt vejr? Jamen, det kan ikke blive for dårligt, men vi er knap så mange. Hvad er det færreste antal? Vi har vist nok været på en dag, hvor der kun var én. Var det dig? Nej. Det var ikke mig. Det var Arli. Hvem er det? Det er ham, der hænger hen over cyklen. Ja, men kan I have en rigtig god dag og et godt jubilæum og nyde det også ude i jeres dejlige frokost? Alle tiders. Ja. Alle tiders. Tak skal I have. Selv tak. Tak fordi I kom. God tur.